Betjente fra Esbjerg Politi trænede onsdag og torsdag sammen med kolleger fra andre byer i taktiske principper og samarbejde. Voldsomt ser det ud, men det er altså kun en øvelse. Varde Midtby var valgt som kulisse. Træningen har til formål at ruste betjentene til eventuelle gadeuroligheder i forbindelse med Danmarks EU-formandskab sidst på året. Men hvor realistisk er træningen? Den er forsøgt tilrettelagt så realistisk, som man overhovedet kan tænke sig, fordi som man har set der andre steder i udlandet, så kan man jo forvente, at der måske kommer en del uroligheder i forbindelse med det. Du tænker på Göteborg? Både på Göteborg, og jeg tænker også på noget, der lige har været hos os selv, en ganske almindelig fodboldkamp, hvad det udviklede sig til. Forventer I mange problemer? Vi øver os frem imod, at der kan blive problemer, men vi håber det ikke, men man kan ikke udelukke det. Esbjerg Politi skal ligesom andre af provinsens politikredse afgive folk til København. Hvor mange kan politiinspektør Niels Jørgen Ravn ikke sige, men forbrydere vil ikke få lettere at spille. Det er en af de ting, som jeg må sige klart, det gør de altså ikke. Fordi selvom vi har folk i København, så har vi det samme beredskab her, som vi har også i dag. Så der er ikke noget med, at man skal vi sige, kan planlægge i de perioder, hvor vi afgiver folk til København, at så er det lettere at gøre det ene eller andet. Det er det ikke. Det er det også ikke af budskaberne, som vi går ud og fortæller, at det skal man altså ikke frygte. Heller ikke borgerne for deres egen sikkerhed derhjemme privat. Det behøver man ikke. Dog må man regne med lidt længere ekspeditionstid i mindre sager, mener Niels Jørgen Ravn. Der er nogle ting, der tager lidt længere tid i den daglige ekspedition og service over for vores borgere. Men det, som vi lægger vægt på, det er, at vores beredskab, det er ens, uanset om vi afgiver til København eller vi ikke gør. Og det vil sige, vi kommer, når de kalder første gang. Gør opmærksom på, at der er maskeforbud. I skal tage de masker af, ellers vil I blive anholdt.